Hej kære mennesker, gæt hvem der er ude at løbe i løbesko, var bare for første gang i over et år. Og i dag er det den 11. september, og det der fik mig ud i løbeskoene i dag, det er den første ting, at jeg som kropslig er begyndt at få det meget bedre. Jeg har ikke kunne løbe i over et år, fordi jeg har simpelthen været for udkørt i kroppen, og så har jeg bare tænkt, nå. Og så puttede jeg min løbesko i en pose, hvis på min knærække, hvor mit overtøj hænger, og så tænkte jeg, en eller anden dag, så tager jeg dem simpelthen ned derfra, når lysten melder sig. Og så har jeg ikke tænkt mere på det. Og så i dag, 11. september, så her klokken 5, så kiggede jeg på den der skopose, og så tog jeg skoene ud. Sports-BH på, trøje, bukser og sko. Og så løb jeg med min telefon i hånden, med musik. Og løber måske så meget, sagt. Skal vi sige, jeg jogger og går. Men jeg er fandme ude, og det er så fantastisk. Og jeg er så glad. Og nu må jeg bare, jeg har løbet meget tidligere i mit liv, løbet maraton nogle gange og ting og sager. Så jeg kan godt huske, hvordan det var i god løbeform. Men nu må jeg simpelthen overgive mig til oplevelsen af at være en, der skal i gang med at løbe. Og hvis der er nogen af jer, der også skal i gang med at løbe, så kan vi jo gøre det sammen. Så skal jeg nok lave nogle videoer til jer, hver gang jeg er ude at løbe. Og så håber jeg, at det måske kan få jer ud af ned i jeres sko. Så en anden ting, der fik mig ud at løbe, og det er, at jeg faktisk siden i går har gået og tænkt på, at det jo er den 11. september i dag. Det var selvfølgelig ikke i går, men det var det jo så i morgen i går. Og det var jo der, hvor, ved vi alle, the Twin Towers, de blev bombet. Og det er jo en tragedie. Og det, der er så pudsigt, om man må bruge det udtryk, jeg kan ikke lige komme på et bedre, når tragedier sker, og uskyldige mennesker dør, så græder verden. Og af en eller anden grund, så græder man jo for en ukendte menneskers tabte liv. Og jeg har altid haft mig selv mistænkt for, at når jeg græder for på grund af dødsårsager, der ikke har noget med mig personligt at gøre, så er det fordi, at jeg kommer i kontakt med tanken om, at jeg en dag heller ikke er her mere som Lone. Og min krop, den krop jeg har nu, og den livsoplevelse jeg får gennem min krop, vil en dag være slut. Og så tænker jeg, tænk på alle dem, der har siddet i de der tårne. Og nu ved man jo ikke, hvad folk tænker, lige før de skal dø. Men jeg tror, hvad jeg vil tænke, er noget med, hvad med alt det, jeg ikke har nået? Hvad med alle de løbeture, jeg ikke har taget? Hvad med alle de middage med veninder, man ikke har spist, fordi man har været for træt, eller for overarbejdet, eller man ikke har gidet, eller ikke kunne tage sig sammen, eller hvad det nu er. Og det er jo bare banalt det her, ikke? Men jeg tænker bare, at vi kunne ikke fejre et forkert ord, men sådan markere 11. september. Vi alle sammen at gøre et eller andet, som vi ville gøre noget mere af, hvis det var os, der døde lige om et øjeblik. Og det har jeg gjort i dag. Løbet en tur. Og i aften skal jeg spise middag med min dejlige veninde Christine. Det har vi lige aftalt. Kender I det? Så ringer den ene og siger, skal vi spise? Ja, det kan vi godt. Nogle gange behøver man ikke så meget planlægning. Og så vil jeg kysse på min kæreste i aften. Så vil jeg ringe til min lille søster, sige, jeg elsker hende. Og så vil jeg sende den her video ud til jer. For det er de ting, jeg allerhelst vil have i livet. Det er at kysse på ham, jeg elsker. Hygge mig med mine veninder. Og være noget for flere mennesker. Så det er det, jeg gør, og jeg håber, at I kan finde på et eller andet her, enten her i dag, den 11. september, eller hvornår I nu ellers falder over den her video. Og og så er der ikke nogen af os, der kan være bange for at dø. For jeg tror, at problemet er, at når man er bange for at dø eller græder ved tanken om døden, så er det måske, fordi man ikke lever tilstrækkeligt lige nu. Og det er jo ikke det samme som at blive skilt og tage til Thailand og få lille hår. Nogle gange så er det bare at trække løbeskoen, eller hygge sig med veninden, eller kysse på dem, man elsker. Så det er livets små, store, dejlige ting.